Tryk herovre. Og i venstre ende. Ja. Det er lidt sluk. Er mongol, eller var det en joke? Det var en fucking joke. Det var ikke en joke. Det var en fucking joke. Bare tryk klik til play. Det var en fucking joke. Nej, det var det nemlig ikke. Det var en stor fed. Jeg kan sgu da godt se, det er et sluk. En slukknap. Nej, jeg troede det var til den. Skal vi ud og spille Kiwi Dream. tennis, hvis det er okay med? Han hører Kiwi Dream. Det er ligesom Kiwi. Bare med Dream det. Prøv lige at se, hvad det er online. Der har han fandme ikke. Fuck, det går længe. It's Wednesday, my dudes. Match starts in 30, 29, 28, 27, 26, 25, 23. Stupid white man. Stupid white male. Ej, det er faktisk en match. Stort. Hvordan hopper jeg ud? Hvordan hopper jeg ud? Dope. Hvordan skifter jeg til pistol, hvis du vil det? Du har ikke. Jeg vil have ligesom lige nu. Nå, så kan du rulle. Og så vil du hvile. Fuck, for dope alligevel. Du skal være inden for den der cirkel snart. Hvor er jeg henne nu? Du skal bare følge efter den der streg. Hvis du synes, du har looten der. Men der er god tid lige. Er det god tid? Der er en Mac. Hvad? Du tager den anden
politivest. Ja. Ja. Og så prøv at højklikke på den der quick draw. Ja. Hvad skal jeg Bare gøre? højklik. Og så højklik på den der. Og så højklik på 45. Hvad har jeg gjort? Okay, så bare træk den ud. Her eller hvad? Nej, venstre. Round. Fint. Skal jeg bare trykke escape? Ja, den ligger der. Det er et faktisk tur her. Tryk på de forkerte gå-knapper. Okay, nu går jeg efter den her streg der. Warning, red zone. Du går den forkerte vej. Skal jeg gå væk fra den? Nå. Ja, det er den der. Nå, jeg skal gå væk fra den. Okay. Jeg tror, jeg skal holde mig inden for den. Du kan jo se, hvilken vej pilen er, de skal. Fuck dig. Kan man også snakke i det her? Så siger man godt kan, jeg har aldrig prøvet. Bare sådan noget, hello, I'm Altså, here. når du finder folk, så dræber du dem. Eller Sådan noget. dræber dig. Hello, I'm here. Ja, det kan du også. I'm standing by a tree. Ja, ja. Skal vi tage ind på din række? Bare sådan, Så skal du skal forfølge det der, så tager den pisse. bare sådan have set. Og så prøv lige at trykke X, så gemmer du dit våben væk. Så skal du prøv at være med at trykke med. Så er det out. Så væk. Dope. Skal vi dele en penis? Det kan vi godt. Venner, er den til så? Kan du høre med lige nu? Ja, er det ikke klokken det? Fed. Der var der lige sådan en her. Jeg kan ikke engang smage noget af min penis. Åh, shift. Shift. Så løber jeg hurtigt. Ja. Hvad kommer der nu? Kommer der ikke et fly? Der kommer en armor nu. Hov. Det gør ikke noget. Jeg kommer til at skyde. Det eneste, den gør, det er, at den kaster sådan nogle campings. Der hører jeg kører en bil over. Han kører forkert vej. Fint nok, så bare lad ham dø. Ja. Kan jeg godt svømme? Ja. Der er en rolig. Så skal jeg. Det ville være dope, hvis jeg kunne svømme. Så er det der våben væk, så går du hen til stregen. Hvis jeg tager våbnet væk. Ja, for det. Hvorfor vælger jeg da at tage våbnet væk? Aha. Ja, det er ikke godt ud. Det var sikkert rygter. Prøv at kigge over til højre. Pro svømmer. Prøv at køre på det. Hvad? Right. Svømmer lige der igen. Jeg tror ikke, jeg har så meget energi. Fandme travlt.
Jeg tror. Spiller? Ja. Surprise. Vi har ikke engang skiftet til musik. I can feel it coming in the air tonight. Og hør den anden, jeg hørte så. Hvad siger du? Nej. Easy Lover. Var det det? Gør det. Nå, det er Easy Lover. Er det også Phil Collins? Det er den, der er en unik til rock. Har du prøvet noget kort? Nå. Ja. Ja, arm. Hvad siger du? Ja, det sagde også det. Ja. Og hvad er det snart? Bare blive det by, der er sikkert. Jeg kan godt være byen i stedet af. Ja, det er live fed af. Hvad har du lavet fed af? Jeg tror også, jeg synes, jeg kan blive. Ej, ret skal jeg blive. Ja, ja. Okay. Første gang. Ja. Vi lige her i minden. Nå, ja. Det er godt ud. Det var fint. Hvad? Nå, Genau. Er det godt der? de er klog. Ja, det var fint. Jeg har ikke nu. Nej, det var fordi vi kun havde et ride. Og fedt, det var alt. Du var nødt til at få det tid. Du sagde du ikke gad. Så der er regnet det egentlig. Hvad skal jeg så lave, når jeg kommer hertil? Så kan du bare gå en spil. Dope. Hvordan det der hus der er der altså. Hvordan er det? Hvad for et hus? Nej, sikkert. Eller det er et hus over til venstre. Hvad nu? Coming in the air tonight. Oh Lord. Oh Lord. Hvad sker der så med den sidste, der er tilbage? Har han bare vundet? Altså, hvad får han nu? Den bliver sådan mindre og mindre, så det står man inden for 10 meter inden. Fed. Ja. Det er sgu du har fået ikke så Det er spændende. Nej, jeg har været under til før. Jeg har gemt dig et eller andet sted, så er det noget 40. Læg det ud af græs. Tror du ikke, også der er en af? Det er vanvittigt så godt. Det er ikke så sjovt. Der er en bil. Nå, det er Google igen. Nej, den er det. Det er i hvert fald. Han er oven. Oj. Han er- F på den. Sådan du kan se, om der er nogle flygrænser. Kom her. Nej, det var det sgu ikke. Han må holde helt. Bare sgu ikke. Kæft du da. Og det skulle nok være klar til at skyde. Hvorfor er jeg bare ikke det? Altså, jeg skulle ikke have været med. Victor. Men er han ikke også bare bange? Hvad med 4,8 på 1? Han er sgu da bange. Men det var også den, jeg ville have været på, hvis det var. Er det ikke 4,8? Nej, den er 5. Nej, jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske det. Det kan være den 9,2. Så er det ikke 10. Jeg har lige fundet min verdensrekord fra. Jeg har set mig også 10 diplom. Jeg har lavet 9 på 38 minutter. Det var lidt Og så råd nu der. skal du slå sammen med rundt. Jeg har alligevel ikke mødt den eneste endnu. Det er rundt. Jeg plejer at dræbe sådan 4-5 stykker. Ja, det er sikkert. Sådan gjort det. Med min MP. Nu her. Det er også for eksempel 9 Det er Vestkyldsløbet. 12 i Vestkyldsløbet. Jeg har fået 10 samfundstræk i kristen. Afgangsvis. Men jeg havde 0-2. 38. minutter der. Eller hvad er det? Hvad fanden? 38
Så Jesper løb Vildt langsomt. Dobbelt langt. Hvad er det, man går? en time og 2 minutter. Ikke sige, hvad det er med 50 år. Svøm langt. Hvad hvis du selv skal gøre det rundt? Så er der ikke kommet hjem. Klasse. Sortan er 4. Klasse 1. Klasse 2. Ja, nej. Der er helt sikkert noget. Du er ude for cirkel. Ja, den blev jo mindre. Nej, jeg har ikke taget over. 9,2. Nu er jeg inden for den. Der må være lavet en fejl her. Nej, der må være lavet en fejl, siger jeg. Er det noget med 50? Jeg vil gerne have på et 55. Ja, der er... Vi er løb på Må jeg se den anden så? Vi er løb på hinanden. Nej, den anden... Må jeg se den anden? Er det... Det er fandme en god tid. Må jeg se? Det er løb under hans søsters navn. Og det er fandme også en god tid. Okay. Det er ikke det. Men der er en 22... Det er ikke særlig godt. Det er ikke så godt for mig. 2010. 2010. Hey, Victor er nede på 36 det. Den er lidt samme dag. Nej. Den er lidt Faktisk samme fucking dag. langt ned. I forhold til det vi mødte. Zoes? Ja. Han er nede på 35 nu. Men det kan efter sådan en rapport. Ja, for dig. Nej, jeg er inde. Ja, det gør Rasmus først. Ja. Han har sådan en sikkel og sådan helt... Første gang jeg spiller det, så... Han har en pistol. Nej! Første gang jeg spiller det, så vinder jeg. Han har været så lort til at loot. Han har bare gået rundt, og så har han stået sådan og ventet på, og så overtrykket escape, og så til han... Går den der lige skud der. Jeg tænker, man skulle... Du kan bare gemme dig der. Der er skud. Og så højre. Skud den af. En stun grenade! Stor. Hvad er det med sådan der? Han er sæt rød. Han er lige så rød som dig. Dit hår, det skulle da lige så rødt. Det er en idiot. Ja, det skal det ikke. Det er det da. Det er overhovedet Det er det da. Badminton. Er det badminton? Vent, ja. Vent, nej, Mads, for det. Det er min hold der, mand. Nej, vi spillede Der er nogen. single. Herovre. Det tør jeg næsten godt ved. Der Jeg er kan- skud over til venstre. Venstre. Højre. Links. Rechts. Jeg tror, det kommer over på skoven af. Deroppe, eller hvad? Ja, det tror jeg. Ellers så er det lige der. Gå her. Kan du være billedmester? Du kan ikke finde ud af Jeg kan lige her. Ja, jeg tror, det kommer over på skoven der. Men du bliver nødt til at gå ind i det hus der. Du skal gå ind der til højre. Du bliver plukket, hvis du ser det. Jamen, det er godt. Ej, jeg plukker dem. Ej, der er det gør du ikke. Ja, du kan også bare smoke grenade ind i huset. Du gør det. Man kaster den. Du skal lige... Sådan der. En stun grenade. Træk den der smoke grenade ned over stun grenade. Hvor er den hen? Eller? Escape. Og så fyrer du den bare. Hvor skal jeg fyre den hen? Det der er bil i der så højt. Du kastede ikke... Du kastede ikke... Så er det klart at se ret. Kæft mand, 27. Ja, det er faktisk. Den har vi ikke spurgt. Det tvivler jeg på. Sobus er nede på 26. Han er ikke mødt den eneste endnu. Hvor er det for sejren? Ja, det tror jeg. Bare find lyd, der med den pistol der. Ja, sådan. Jeg har bare gået rundt om alle. Kan du høre skud over til Er du venstre? inde i zonen? Der er skud lige over Ja, til det højre. tror jeg. Eller hvad? Derovre. Nej, jeg skal den vej. Bag dig. Er han inde i zonen? Ja, Nej, jeg skal den vej nu. okay. Han er ikke i to. Du ser en bold og sådan en stillet linje. Nu fører du til Så zonen. det er sgu da. Der står en bil der. Hvis du kan tage den, så kan du køre.
fandme tæt på. Skal du ikke bare se. Altså den bil der, jeg tror godt du kan ikke godt tage en bil der, Sus. Er det ikke sådan en? Jo. Så skal du. Jeg skal køre mod Du sejler rundt. Jeg kører godt med. Det er det selv. Flyg. Det er mig. Hvad? Så bare stop lige når du er indenfor. At han kun skal komme til at dræbe en, så så er det bare den sidste eller sådan Ja, noget. lige præcis. Det lyder fucking tidligt. Det bliver verdens bedste replay. Altså alt det der, det er ude. Nu skal jeg bare lige finde ud af det. Nej, Så tjek lige zonen. jeg kan stadig godt lægge mig ud. Du ved sgu aldrig om der er nogen der lurer heroppe på sådan en tag her. Nej, det er noget hyggeligt. Prøv at tage fri. Oj, Der er undskyld. mange skud, mand. Du burde faktisk bare kæmpe den deroppe. Skal jeg bare gemme mig? Bare lægge mig til. Gå ud og kigge på den der flyver. Stick player, fuck. Ser du? Venstre. Højre. Sådan lige midt. Højre. Højre. Links. Rechts. Hvad? Der har den kastet fandme to, så hvis kan det? Ja, den er droppet to. Nej, det gør jeg ikke. Prøv lige at se. Det er fandme ikke forskelligt. Fuck har jeg lavet nu? Næsten. Zonen er også lidt. Hvorfor gør jeg det her? Jeg ved ikke. Se. Nå. Det er idiot. 21. Skal jeg bare lidt derover? Ja, du skal bare tage det der våben der, ikke? Der er sikkert ikke andre efter det. Det er skud, du løber op. Ja, jeg skal bruge. Eller jeg skyder dem. Ja. Jeg tror sgu ikke, der er nogen, der går efter det. Nå, det står væk. Nej, de har jo allerede våben. Du er lige 21 mennesker. Men mindre, at der lige... Hvis han har et 2-gangs skub, så skulle det lige være et godt våben. Nej, okay. Der er en, hvor? Ja, det er det, jeg tænker. Nå, jeg tror du mener de der... Der er ikke en skid. Hvorfor lyver du? Skud tilbage. De tjekker bare det næste hus. Rasmus, hvor meget til det, som spiller? Mig? Ja. Min far. Men altså, Min far. ja, Hvor meget til det, så du spiller? Min far. Se, der ligger derovre ved det røde. jeg kan se det. Er der ikke en bil der, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Lige zonen. Den kan, du kan fucking tage den. Der er der, så er det bare lidt skolen. Nej, han er ikke pussy. Jeg har en pistol. Ja, Nej, snart har han sniper, en kæmpe sindssyg sniper Det er jo, hvor langt der er derovre i en åben mark. Ja, det er jo perfekt. Det kan være, at jeg er heldig, at de ikke ser mig. Ja, fordi nu er røgen også gået væk, så kan de ikke finde den. Når der kommer flash, så er det på. Ja. Så jeg tror virkelig, at der er 20 andre, der ikke har set. Ja. 19. De har allerede våben, så de Jo, der løber en derovre. Ja, så kan du bare skyde Nej, dem fra. Jeg er for langt væk af, ikke? kan man ikke løbe over. Nu er venstre side. Han har også set dig. Der er gemt derinde i skolen her. Det er der en båd til venstre. Øj, der kommer båd derovre. Hvad gør den? Nu er du færdig. Den Der springer er det en, hele. der er en, der kører. Springer det hele i luften. Drive the boat. Bare luk døren af, til bare han sidder der. Det er genialt. Så du kigger ud af de der vinduer. Kigger over der, Det er bare det, der sidder en. hvor er han? Kan du se ham? Prøv at trykke M. M. Åh! Zero kill. Fuck, det er lol. Skal jeg spille tennis eller? Nej. Måske. Slet.
ikke se på vores. Ja. Ellers skal jeg sgu da bare tage med derud. Ja. Altså, Ja. slap dog af. Ja. Vi skulle gerne spille øl til. Nå, men nu skal jeg lige vente her, ikke? Skulle du aldrig lave noget uden øl? Skal jeg bare sidde her i døren? Du er lige midt i zonen, var det ikke det? Det er fucking genialt. Du kunne nærmest ikke være bedre. Hvorfor kan man prøve at trykke C? Ja. Så kan vi ikke se det. C for C. Se. Ej, var der ikke en derude? Ah, det var sådan noget. Ah, det var et trickspørgsmål. Jeg kommer snart så kan du lige høre sådan nogle skridt, der var lige der rundt om huset. Så Man kan godt skyde dem der. Shit. Rejsen tilbage. Men han har altså motorcykel. Jeg har også den der vest der. Ja, han har også politivest. Jesus. Og de andre har sikkert mistet rigtig meget liv. Som man ikke kan helt Det er sgu en win, det her. Jeg tror, det er i hvert fald top 10, fordi du gemmer dig bare. 14. Fuck, det er sindssygt. Du har bare ikke... Du har ikke engang affyret det eneste skud mod nu. Jeg kom til at affyre et ud i luften. På et tidspunkt. Ja, det var også. Ja. Og så i zonen nu. Fuck, det er sindssygt. Jesus. Hvorfor kommer der ikke noget? 11! Hvis du fucking får en top 10, mand! Så skal det ikke mere gode point til dig. Ja, det giver de der penge her. Også når jeg ikke har dræbt den eneste. Eller skudt nogen. 10 tilbage. Du skulle i top 10. Fuck, hvor sindssygt. For helvede. Nu er de jo lige ude foran mig. Ja, Du må faktisk sætte dig ned. Jeg håber næste zonen er bare lige på. Kan du så ikke se over os? Bare sidde sådan, altså kigge ind på med døren. Du kan jo høre, når folk de kommer. Ja. Ja. Okay, så kan de åbne døren. Vi kan smide en frag-kanal ind. Lukker igen. der kommer en fly. Spring det i 1 minute! Også ikke lov til at se dig skyde. Det er rigtig lort. Husk at sigte på højre. Det bliver du. Altså, nu må du slappe os. Det er fucking mærkeligt, at jeg ikke kan se nogen. Jeg skal sidde der. Der ligger helt sikkert en derovre på slikket. Var der en? Hvad er det der? Er det en gun? Den har du. 30 sekunder. Hvis han har det, så skal du trykke R. Så kommer de selv. Skal jeg trykke noget? Ja. Nej, den har han ikke. Jo, han har quick draw. Ja, men du skal ikke extended. Det står der heller ikke ekstra. EXT. Punktum. Så det er både quick draw. Så er der sgu 9 tilbage. What the fuck, man? De er Kan fucking du køre skuddene? Jo, man kunne høre fucking til. Det er lige der omkring. De ved slet ikke, jeg er herinde. Man kan bare høre. Fuck, hvor er det Hold sindssygt. tilbage. Så husk, du lægger den der op, ikke? Så kommer zonen. Du skal lægge replayet op på YouTube. Den er 50 minutters replay. Jeg er slet ikke gået 50 minutter på det. Jeg vil gerne, så hvis du skal gemme replayet, så laver jeg en video af det. Det er jo bare mig, der løber rundt på marker. Spoler jeg op og så siger, what the fuck is this idiot doing? Skal jeg ikke bare åbne døren, bare løbe ud, og så bare skyde alle i hovedet? Så skal ikke nå at skyde nogen, før du bliver dræbt. Nej, der ligger en sniper. Kom der et sted, zonen er lige fint, på dig, det er jo- zonen lige på dig, kom så. Åh! Det er den zone der. Fuck, hvor er det sindssygt. Fuck, hvor er det sindssygt. Du er centrum, du er. Du skal bare dræbe en, jo. Fuck, det er vanvittigt, ja. Det er første gang, jeg nogensinde har spillet det her spil. Hvad griner, hvis du får et win med det samme? Første og eneste win. Det blev ret stille Ej, udenfor. hvor er det sindssygt, mand. Skal mere ned an. Hvor fandme ikke blød nok. Stadig 8. Hvad betyder det der? Det er jo sekunder før, at det blå bliver ind til det hvide. Det er over til venstre. Kan du lige kigge over til venstre, fordi den kører musen tilbage?
Der er en kærpels. Så lige der. Kærpelsen er lige der. Nej, du burde faktisk gå op og tage den, og så ligge der bag. Nå. Han sidder lige midt i zonen, så han kan ikke gøre andet. Hvis han går ud, så bliver han blokket. Og vent til der er en tilbage. Okay. Så tas på et heldigt hovedskud. Så vi nok skræmmes 10 gange. Fordi Ja, jeg du bare har skal lige øve med at sigte. Og blive højkig. Er det højkig? Prøv at trykke 1 nu, når du sigter. E. Prøv at sigte. Tryk E. Sigte bliver højt. Prøv at trykke V. Nu er det lige der. Nu er det lige der. Lige tilbage. Han kommer nu. Der bliver skudt lige bag din fucking ryg. Det er stadig inde. Jeg kommer nu. Man kan høre, de løber rundt lige derude. Og røggranat ud til højre. Nu er du kraftigt snart. Du er stadig inde i zonen. Hvor bliver der? De der to, de dræber jo hinanden, fordi at der er jo... Han var jo ude at tjekke, det skulle være nu. Prøv lige at overveje, hvor heldigt det har været, at Rasmus han har sikkert bare gået rundt forbi alle sammen, mens han er gået derhen. Kan du høre, det kommer lige bag dit hoved? Ja. Ud af det. Ja, fuck, vi skal have det her replay downloadet. Men han kravler rundt lige der. Vær lige bag mig. Man kan høre, at der er små skridt. Er han ude foran? Ja. Er det klamt? Fuck, men det skal bare lige ned på 2, det bliver fucking sindssygt. Kæft, vi kan få nogle views på det. Han kan stadigvæk bare rundt. Stadig inde i zonen. Ja. Jeg er inde i to. Stød hinanden, stød de fucking hinanden. To tilbage. To tilbage. What the fuck? Så skal du finde ham. Så skal du finde ham. Okay, det skal jeg bare gå ud, eller hvad? Eller er det ikke det, jeg vil gøre? Jeg vil gøre det. Prøv at stille dig op. Ej, Rasmus, du skal gøre det. Er det? Skal jeg gøre det? Ja, ja. Sikker? Lige til det. Nej, han er der! Okay, han er lige der. Sigt. Reload. Ja. Ej, hvor er det sindssygt. Hvor er det fucking sindssygt. Hvor er det fucking vanvittigt. Okay. Anden pladsen på at gemme sig. Hvad fanden fuck det der? Man kan sige, så har den der mål. Hold da kæft, mand. What the fuck? Thomas, hvordan gemmer vi den der?